Jeg er ved Fyns Fiskevand, og vi kan se det her på kortet. Vi er ved Langeskov, afkørslen, ikke så langt derfra. Og Fyns Fiskevand, det er dig, Kim, der har det. Hvordan kom du i gang med at drive på den tækvand? Det startede egentlig med, at jeg i forbindelse med noget råstofindvinding fik et restprodukt, altså et stort hul i jorden, som helt af sig selv løb fuld af vand. Og så var det egentlig helt naturligt at tænke en tanke, hvad kan man have i et stort hul fyldt med vand? Og det, der lige umiddelbart faldt først for, ja, det var jo fisk. Så den første sø var en forholdsvis nygravet grusgrav, som blev reetableret, og de andre søer er så andre gamle grusgrav, som blev lagt til senere hen. Og den første sø, det er den, vi ser her i baggrunden? Det er den, vi står ved her, ja. Det er den ældste sø. Hvad har I af faciliteter herude? Vi har egentlig de faciliteter, der skal til for at kunne servicere vores kunder i trygt og roligt kan køre hjemmefra. Der er toiletter, og der er indkøbsmuligheder. Anlægget som sådan består af tre store søer og en børnesø. Og vi har mulighed for at servicere større grupper, som virksomheder, firmaer, der laver skovtur og familiearrangementer og den slags. Man kan lege fiskestænger, og i øvrigt så har vi så, hvad folk måske ikke bemærker i dagligdagen, de ting, der skal til for at støtte op om den daglige drift, altså affaldshåndtering og isætning af fisk, rensning af fisk og sådan nogle ting. Ja, I sætter fisk ud hver eneste dag? Det gør vi faktisk, ja. Jeg tror, i år er vores 6. driftsår, og i de 6 år, der vi har været her, tror jeg ikke, der har været sammenlagt 8 dage på de 6 år, hvor der ikke har været sat fisk ud. Jeg kan ikke afvise, at der kan komme en enkelt dag, hvor vejret er så utidigt, at der ikke er nogen, der viser sig, men ellers bliver der sat fisk ud hver dag. Og når vi har meget travlt, hvad vi ofte har, f.eks. i forbindelse med ferie og højtider, så bliver der sat fisk ud adskillige gange i løbet af dagen. Det er simpelthen bedre for os at sætte portioner af 40, 50, 60, 70, 80 kilo fisk ud ad gangen, end det er eksempelvis at sætte 200-300 kilo fisk ud ad gangen. En af vores sværeste opgaver ved et sådan fiskevand, det er at forsøge at fordele fisken ligeligt imellem vores gæster. Vi ser jo helst, at alle fanger fisk. Det er faktisk noget skidt for os, hvis folk går herfra uden at fange fisk. Og det at sætte ud flere gange i løbet af dagen, det er faktisk et vigtigt værktøj til at fordele fisken ligeligt imellem vores gæster. Holder I nogle konkurrencer herude? Kun ganske få, vil jeg sige. Vi har været med i for år tilbage, hvor der blev lavet Danish Open, og vi har før blevet spurgt, om vi ville deltage eksempelvis i Fyns Cup, men vi arrangerer ikke som sådan konkurrencer selv. Der er den enkle forklaring på det, at selv almindelige og fornuftige mennesker som dig og mig agerer meget mærkværdigt, hvis der bare er 500 kroner på spil. Så vi værdsætter faktisk den daglige drift og den ro og den fred, der er ved vores mand. Så det er yderst sjældent, vi laver konkurrencer. Så her til slut, hvilke fisk har I søerne? Vi sætter 6 forskellige slags ørred ud. Det er regnbueørred, steelheads, og bækørred, og røding, og brøding og kildeørred. Det er dem, du typisk vil kunne fange her. Men derover har vi i en del af vores anlæg naturlige fisk, som ål og geder, arbor og damkor. Det er sjældent, folk fanger sådan noget.